Erling Bundgaard er quizvært, og quizdeltagerne tæller i dag blandt andre en bugtaler, en politiker, en komiker og som end en loppe. Jeg tror lige går. Man når sgu ikke engang kvejse. Nej, det kan du bare se. Gør, nu bliver jeg helt forvirret. Ja, det er bare god. Ja, that's life. Sådan er det. Very important person. Er du sådan en gang? Hjertelig god lørdag aften. Vi skal igen lege med folk, som måske kan gå hen og blive supersvarer. Supersvarer, det bliver man i det her program, hvis man slår tre modstandere ud på stribe. Så får man også en flot præmie. Man får nemlig en rejse for to til en europæisk hovedstad. Sidste lørdag sendte vi jo racerkøren Torkel Thyring til Rom, og vi har stadigvæk ikke hørt fra færdselspolitiet dernede, om han skulle have været i nærheden af fartgrænserne. Det går formentlig, som det skal. Vi tager fat, hvor vi slap i sidste uge. Ved pulten her nærmest mig står Claus Pag. Velkommen til. Og det gør han, fordi han sidste gang vandt over to modstandere, symboliseret ved de to ringe på søjlen bag ham. Så slår han sin første udfordrer i dette program ud, så er han faktisk også supersvaret. Claus, den der mexicanske golfstrøm. Ja. Du har i en uge nu spekuleret på, hvor den egentlig kom fra. Ja, jeg troede, den kom fra Afrika. Men da jeg ikke kendte nogen golf i Afrika, andet end, altså, jeg kender en golfspil, men altså, så var der faktisk kun den mexicanske golf. Og det var et godt skud. Og det var godt. Og den gik du videre på. Sådan kan det gå, så hurtigt kan det gå. Den nye modstander, det er en artist, og gode artister, de hænger så bekendt ikke på træerne, men det gør han heller ikke. Han står ved pulten. Det er bugtaleren, Preben Palsgaard. Velkommen til. Jeg sagde artist, og så præciserer jeg det til bugtaleren, men hvad foretrækker du selv at blive kaldt? Jeg kan bedst lide at blive kaldt bugtaler. For det er jo det, du er. Ja, det er ren information. Så tager vi det, som det er. Kan man improvisere, når man laver bugtaleri? I et vist omfang kan man godt. Det kommer meget an på, hvordan publikum er. Det er jo sådan set dem, der afgør det. Ja, vi har et publikum her, du kan prøve det af på. Ja, men så vil jeg nu hellere vise, fordi jeg er begyndt at interessere mig lidt for dyredressur. Det vil jeg egentlig hellere have lov til at demonstrere, fordi det er jo ikke så tit, jeg får mulighed for det. Dyredressur? Ja, men nu er det desværre lidt svært for publikum at se. Men Erling, du kan komme herover, så skal jeg demonstrere det for dig. Fordi det her, det er nede i spottingsafdelingen. Forstår du, det er en af de tidligere artister fra Loppecirkus inde i Tivoli. Han hedder Viggo. Og han kan lave et helt enestående trick. Du skal se, jeg kan holde æsken herop. Og fra den her højde, der er vel, jeg ved ikke, hvor langt der er ned til gulvet her, en meter? Nej, vi går, nej! Opløb dig. Du bliver lige sådan der. Prøv lige at dreje dig ud i lyset her. I kan godt se, at han er meget nemmere at se med den der pink butterfly, han har. Se, Viggo, han kan så lave et nummer her fra Erlings blues her. Der kan han kaste sig ud i et gummi, elastikspring, uden elastik. Og han vil... Nej! Viggo, hvor blev nu af? Nej, Viggo, det gør da ikke det der. Det kan jeg godt. Prøv lige at stå stille. Viggo? Ja? Er du derinde endnu? Ja. Rigtigt. Nu skal du bare høre her. Hey, tænd i lyset! Ja, undskyld. Viggo, nu der sidder derinde, så der er sikkert mange, der godt kunne tænke sig at vide, hvad kan du se derinde, Viggo? Ingenting. Ej, du mener, der er mørkt? Nej, der er ikke noget. Det kan man jo altså ikke være bekendt at sige, hvis man ikke kan bevise det. Det kan jeg også godt. Kan du det? Ja. Okay, så lad os høre. Kom lige i morgen. Hvad drikker Nyller? Så. Okay. Du må godt beholde ham. Jeg tror, vi skal starte spillet. Ellers kommer vi aldrig videre. Claus, du har serven. Geografi. Et populært oversøisk rejsemål er øen Phuket. Hvilket land hører den til? Det ved jeg. Phuket. Thailand. Okay, du kan ovenikøbet rette mig. Det er fint, og du får et point for det. Ikke et ekstra point. Thailand.
Tag ned. Det er dejligt. Jeg troede ellers, du svarede Mexico på alle spørgsmål. Det er kun, hvis jeg ikke ved det. Og sporten. I hvilken italiensk klub spillede Preben Elkjær? Verona. Det er rigtigt. Verona. Geografi. Hvad hedder Albaniens hovedstad? Det er ikke Mont. Nej, det er det ikke. Nej. Nej. Den hedder ikke hverken det ene eller nej. Den hedder... Det ved jeg heller ikke. Det ved jeg ikke. Den hedder Tirana. Kan du ikke, kan du ikke svare rigtigt på de der spørgsmål? Jeg kan da ikke blive ved med at stå her og se dum ud. Du har dobbelt så lang tid til at tænke dig om, og når jeg ikke kan svare. Jamen, jeg har helt så meget at tænke med. Historie. Kan man da godt kalde det. Hvad farve havde den undervandsbåd, som The Beatles sang om i 1966? Den var gul. Den var gul. Det var en yellow submarine. Rigtigt. Videre. Kultur. Filmen Midt om natten havde Kim Larsen, Erik Clausen og Birgitte Råbjerg i hovedrollerne. Hvem var filmens instruktør? Claus Pag. Hvem var filmens instruktør? Filmen Midt om natten. Det var ikke Clausen selv. Det var det ikke, nej. Nej. Det var Erik Balling som mand. Nej, Claus Pag, tror jeg. Det var jo sjovt. Han er ellers så god. Sport. Hvor mange hold fra det tidligere DDR spiller i fodboldsæsonen 1991-92 i Bundesligaen i fodbold? Hvor mange hold fra det tidligere DDR? Nu? Ingen. Forkert. Prøv. Hvor mange hold fra det tidligere DDR spiller nu? To. To, nemlig Hansa Rostock og Dynamo Dresden. Ja, tak. Det bliver blandet. Hvad slags drik er Bacardi? Bacardi? Hvad det er for en slags drik? Ja. Det er jo sådan en alkoholisk drik. Med... Ja. Hvad slags? Når du tænker på, om det er sherry eller sådan, det er en hed. Der kom vi ind på mit område igen. Rom. Det er en rom. Værsgo, Claus. Blandet. Hvad hedder det schweiziske luftfartsselskab? Swissair. Ja, det er rigtigt. Det var jo nok svært. Til hvilken sydligt beliggende amerikansk stat hører øen Key West? Ja. Preben? Jeg aner det ikke. Californien? Nej, det er Florida. Men du bevarer serveretten, tryk på knappen, og vi kører videre med lysårlet der. Geografi. Mere geografi. Hvilket land deles af Bosporusstrædet mellem Europa og Asien? Claus, hvilket land deles af Bosporusstrædet mellem Europa og Asien? Det er Rusland. Nej, det er Tyrkiet. Tryk. Ja, historisk. Historisk. I midten af 1960'erne startede på Koldingegnen en omfattende protestbevægelse mod statsstøtte til kunstnere. Vi skal bede om navnet på denne bevægelse, eller på manden, som lagde navn til den. Ja, det kan jeg godt huske, men jeg kan ikke huske, hvad han hed. Det var jo ikke Poul Skov dengang. Nej, nej, det var det ikke. Preben? Nej, det er også fra min tid. Han hed Peter Rindal, og begrebet hedder rindalisme. Rindalisme, det er ja. Preben trykker. Jeg kender kun til vandalisme. Næsten det samme. En blandet. En lyserød. I hvilken takt, Preben, går en vals? I 3/4. Det er rigtigt. Da-dam, da-dam. Og det var geografi, ja. Globusen lyser. To af øerne i øgruppen Ertholmene er beboet. Den ene hedder Frederiksø. Hvad hedder den anden? Christiansø. Ja, det er rigtigt. Så er stillingen lige. Og vi tager en blandet. Stillingen er 4-4. Pas nu på.
Hvis det skal være helt rigtigt, hvad er så en olympiade, eller for at sige det på en anden måde, hvad er den oprindelige betydning af ordet olympiade? Det er noget, der foregår på Olympus. Måske bjergbestigning. Nej, det er det ikke, Claus. Den oprindelige betydning af ordet olympiade, hvad er det? Leg. Konkurrencelej. Nej, det er den fireårsperiode, der ligger mellem to olympiske lege. Claus Pagh Trøgger har nu chancen for at gå helt til tops med sport. Hvilken fodboldklub er den ældste i Danmark? KB. Det er rigtigt. Var det et skud? Nej. Og det er så matchbold på geografi til Claus Pagh. Hvilket europæisk land hedder på latin Helvetia? Schweiz. Ja, det er rigtigt. Ja, Claus, du bliver så vores tredje supersvarer. Hvor skal vi sende dig hen? London. Rom? London? Eller Lissabon? Vil du hjem til London? Det vil næsten være for vanvittigt. Nej, det skal da være noget sjovt. Ja, det kan du få med den her. Ja. Du er vores supersvarer. Der har du gevinst. Tillykke. God tur. Tak. Og mens Claus Pagh nu kan spekulere på, om han vil holde ferie hjemme i London på vores regning, eller om han vil tage en tur til Rom eller Lissabon, så går vi videre i programmet. Vi skal hilse på to nye duellanter, og den første, det er den første politiker, der stiller op i denne Nogok-konkurrence, og det er formanden for den radikale folketingsgruppe, Marianne Jelved. Velkommen. Og her er det jo næsten som et valg, det ved seerne. Det er sådan, at vinder man, fortsætter man, taber man, ryger man ud. Ja, that's life. Sådan er det, ja. Også i din branche. Rigtigt. Ja. Formand for den radikale folketingsgruppe, det er en post med indflydelse, siger man. Kan du godt lide at have indflydelse? Ja, det synes jeg er fint. Det kan jeg godt lide, det trives jeg med. Er det retfærdigt, at de radikale har så stor indflydelse, når de har så få mandater? Ja, det synes jeg er ganske retfærdigt. Vi er jo temmelig flinke til at hjælpe de store partier på begge sider af os med at få nogle resultater. Hvis de kunne uden os, så havde vi jo ingen indflydelse. Nej, det er sandt. Så dem må I henvende jer til, hvis I er utilfredse med vores indflydelse. Okay, hvorfor siger man så? Kommende vælgere der, hva'? Hvorfor siger man, at de radikale ikke kan beslutte sig? Det er fordi noget skal man jo skælde dem ud for. Det er ikke os, der ikke kan beslutte os. Det er de andre omkring os, der hele tiden tænker, hvordan skal vi nu undgå de radikale? Men det kan de jo ikke. Og når de undgår os, så går det galt. Bare se med Storebælt og Øresund. Okay. Ikke mere at snakke om politik. Her er der noget helt andet, Marianne Jelved. Du er blevet udstyret med en modstander. Det er en magtfuld herre, i hvert fald når vi snakker om fodbold. Det er formanden for Divisionsforeningen og Mr. Lyngby Boldklub himself, Hans Bjerg Petersen. Velkommen til. Hans Bjerg Petersen. Når jeg siger, at du er en magtfuld herre inden for fodboldens verden, så vil du godt give mig ret, ikke? Både ja og nej. Altså, jeg hviler jo på et demokrati. Ligesom Marianne Jelved? Ja, ja. Jeg er valgt. Så jeg er jo kun i princippet talerør for de 40 klubber, som jeg i den sammenhæng repræsenterer. Så magten er i princippet kun noget, som hører klubberne til. Hvorfor interesserer du dig for fodbold? Ja, det er jo et godt spørgsmål, men det har jeg gjort lige siden jeg dårligt kunne kravle. Jeg har spillet fodbold og spiller stadigvæk fodbold.